Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands bland selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Ja, det er jo tanker med spænding. Første dag skal jeg sige goddag til spillerne. Staben har jeg haft møde med i fredags. Så der er altid sommerfugle i maven, når man skal starte et nyt sted, hvor man både glæder sig til at komme, men også hvor man ikke rigtig ved, hvad man kan forvente. Jamen, mine forventninger er selvfølgelig, at jeg skal have fået et første godt indtryk af spillertruppen og hverdagen, som jeg kommer ned til i dag. Jeg har forsøgt at planlægge med møde med staben i fredags, hvordan første dag her skal forløbe. Og når spilleren møder kl. 12, så har jeg et lille møde med dem, og så skal de over i hallen og teste og træne. Og så handler det egentlig mest for mig om at opsøge kommunikation og dialog, så jeg får sådan en god fornemmelse af de spillere, jeg glæder mig rigtig meget til, at jeg skal i gang med at arbejde med. Som elitefodboldspiller og skal vende sig til en helt ny verden, så er der også omgivelserne og skole og alt det der forventninger. Tak til dig. Jeg rundt, han lænder i morgen. Er det rigtigt? Godmorgen, tak. Hej igen. Godmorgen, ja. Godmorgen, velkommen. Tak. Godmorgen, ja. Godmorgen. Godt at se dig. Hvor er jeg fra? Yes. Hvor er jeg fra? Jeg er ikke i fuld tid. Hej. Godmorgen. Nej, du skal heller ikke lave noget. Du skal bare stå og råbe. Nej, jeg har bare ikke fået noget endnu. Godmorgen. Det passer meget godt. Jeg har været på slangen på igen, siger han. Godt, John. Kom og se dig. Lige måde. Ja. Det er klart, at jeg kommer rundt nu her og skal have en masse indtryk. Og I skal vide, at jeg er sindssygt åben. Og det vigtigste værdi for mig, det er ærlighed. Det vil sige, at hvis der er nogle ting, I ser, som hvor jeg skyder helt ved siden af skiven, eller gør nogle ting, som ikke passer ret klogt ind, så vil jeg hellere have, at I kommer og siger, at det der det er måske ikke så hensigtsmæssigt eller så smart. Now you can get the work. Glenn Riddersholm. Jeg er født med en fodbold i hovedet, og det er det, jeg brænder for. Og for mig, jeg elsker min familie. Jeg har en kone, der hedder Tanja. Jeg har en datter, der hedder Camilla. Hun er 21. Hold fingrene væk. Så har jeg en dreng, der hedder Mathias. Han er 18 år. Han er fodboldtræner. Bliver student til sommer. Og så har jeg Messi. Nej, det er ikke ham, Messi. Det er min hund. Jeg flytter herned til Haderslev. Det gør jeg til sommer senest. Kommer jeg til at flytte i hvert fald Tanja og jeg og Messi hernede. Måske knække den. Fordi at, jeg gider ikke ligge og køre for IKAST heroppe. Det er håbløst. Jeg har prøvet i dag. Man føler nærmest, at Haderslev er en metropol, når man kører ind her om morgenen. Med kø og trafik. Det er vanvittigt, at I skulle prøve det. But if we work hard enough, then these small markings, these small things, they will come and be in our favor. I know that. And you know that. And that's what we're gonna do in the next 4 weeks. Work, trust each other, ask questions, find one plan, and then we'll go out there, play one game at a time and see how we progress, and then we'll take it step by step. I'm here for 3.5 years. I really look forward to work with you and this club. Så ser vi, hvem der har hovedet rettet i morgen. Godt, kør. Nej, jo. Jeg er dog. Yes! Efter en lang pause. Fornøjelse. Dejligt at se jer. Fint arbejde før kampen her. Så fik I spillet af, så kører vi herfra, en hektisk dag, det her, vil jeg sige. Og det er jo rigtig, Glenn Riddersholm er simpelthen klar. Men vi skal have den allerførste test, når du er i Haderslev. Moin, Glenn. Moin. Det har du øvet på. Ja, jeg kan også sige hoppej. Du kommer til at vinde guld med det her hold. Hvordan har første dag været? Jamen, det har været en dejlig dag. Jeg har glædet mig helt sindssygt til for det første at komme på job og,
at møde staben og spillerne, og så har vi holdt lidt møder, vi har testet, og vi har spillet fodbold. Så for mig har det været en dag fyldt af nye indtryk, men også positive indtryk. Ja, nu skal jeg fordøje mange af de fantastiske indtryk, jeg har fået i løbet af i dag. Nu er jeg ude at se talentafdelingen træne, som også har taget hul på træningen igen efter en god pause. Og så har jeg jo hilst på mange af dem, og så skal jeg tilbage på kontoret og forberede morgendagens træning og lige få kigget mig lidt andet. Og så på et tidspunkt en gang sent i aften, så skal jeg på Hotel Harmoni og sove, indtil jeg møder ind på job igen kl. 7:30 i morgentiden. Jeg synes bare, det har været en super god dag, hvor jeg har fået et rigtig positivt indtryk af spillerne, af staben. Måden vi testede på og spillede på derovre, og måden vi egentlig har fået afviklet dagen på, det har virkelig været fint. Og jeg kan mærke, at der er mange af de ting, som jeg havde forventet, der er til stede, og det gør mig rigtig optimistisk og positiv på den forholdsvis korte opstart, vi har. Og så at mærke stemningen også omkring ungdom og talentafdelingen her i dag, og den samhørighedskraft og samlingskraft, der er i klubben, jamen det gør mig glad, det er jeg ingen tvivl om.